M-hætter har det med at være støjende, og det kan ofte være en udfordring at høre radio eller tale sammen i køkkenet, når den bare drøner derudad. Men med den her får du en M-hætte med et rigtig lavt lydniveau, hvor den på det højeste trin kun er på 54 decibel, hvilket er utrolig støjsvagt. Og er du også træt af, at M-hætten fylder det meste af dit køkken, så kan du med den her skråtstillede M-hætte fra Aiko få det perfekte valg til dig. Med den her M-hætte får du frigjort mere plads over din kogeplade, hvilket giver dig mere arbejdsplads og et bedre overblik over din mad. Den er utrolig moderne og fås i mange forskellige udgaver. Du kan få den med sort glas, hvidt glas og både i 60 og 80 cm i bredden. Og selvfølgelig med intern og ekstern motor. Uanset hvilken model du vælger, så får du de klassiske skandinaviske linjer og et skarpt design. Derudover så har den en helt utrolig sugekapacitet på hele 728 kubikmeter i timen, på trods af det lave lydniveau. Og den her kapacitet er helt perfekt til dig, der laver mad, der damper meget. Har du ikke aftræk ud af huset, så kan du stadig montere M-hætten og bruge den som recirkulerings-M-hætte. For at kunne bruge M-hætten til recirkulation, kræver det, at du tilkøber et kulfilter. Kulfilteret hedder Long Life Filter, og det er lavet således, at det har en ekstra lang holdbarhed. Du kan både vaske, tørre og genbruge det. Dermed så kan det holde i op til 3 år. M-hætten vil selvfølgelig fortælle dig via et signal, når det er tid til at skifte kulfilteret eller rengøre filteret. Derudover har den også en timerfunktion, som kan startes efter madlavningen er slut, og slukker selvfølgelig automatisk efter en given tid. Du får finger touch control på i alt 3 sugestyrker plus intensiv. Du har en sugestyrke, der passer til alt, hvad du skal tilberede. Og sammen med kansuge, så er du garanteret, at luften effektivt og støjsvagt opsuges gennem smalle riller i bunden. Du får selvfølgelig også LED-belysning, som vil give dig et rigtig god belysning, så du har bedre overblik over tilberedningen af din mad. Er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi altid klar til at hjælpe dig ved telefonen.